Jeg føler mig inspireret til at tale om et begreb, som er kommet op i tiden, som hedder fornægtelse. Og det er jo sådan her, at hvis man ikke erkender eller kan genkende det, som nogen anklager en for, så er man ligesom i fornægtelse. Der har lige været en sag i medierne nu her. Og jeg synes godt nok, det er en syg udvikling, der er i gang, også på det her område. Lad mig prøve at uddybe det lidt. Altså, i sådan en tankegang, så er retssystemet jo sat helt ud af kraft. Jeg skal nok forklare, hvad det er, jeg snakker om nu her, men i virkeligheden, så er det jo bare det her med, at man kan anklage hvem som helst, man har lyst til at ramme, hvem man end er sure på, for hvad som helst. Og mest effektivt er det selvfølgelig, hvis man samler nogle stykker og pisker en stemning op og hisser hinanden op til at fortælle om et eller andet på en arbejdsplads, eller hvor dårlig chefen er, eller hvor dårlig man mener, man er blevet behandlet. Og det betyder jo ikke, at der ikke er nogen, der bliver dårligt behandlet. Det er ikke det, jeg taler om her. Men jeg tænker sådan på MeToo-bevægelsen, som jeg har talt en del om, også i andre videoer. Det er jo i virkeligheden en fortræffelig forløber for en hvilken som helst krænkelsessag, som nogen måtte sætte i værk. Fordi det eneste afgørende, og det eneste, der er brug for, nu har jeg lyst til at kalde det, i stedet for krænkelsessag, en bagvaskelsessag. Det eneste, der er brug for, det er jo i virkeligheden bare en følelse. Og det gør nok lidt vildt, hvis man tænker på, hvordan retssystemet fungerer, hvordan ting skal bevises, hvordan man skal høre begge sider, så er det altså blevet reduceret nu til nærmest en domstol i det offentlige rum. At hvis nogen føler noget, en person føler noget, eller nogen stykker føler noget, jamen så er det jo nærmest ophøjet til lov. Og det lyder virkelig, virkelig skørt. Men hvis man følger med i medierne, så er det jo sådan her, det foregår. Også på mange arbejdspladser. Og der er det jo ikke bare ophøjet til lov, men så bliver det jo altså nærmest lov med lov på. Fordi der er ligesom ikke noget at gøre. Det står ikke til diskussion. Sådan set, om der er noget faktuelt eller sandt i sagen, men hvis det ligesom er kommet ind i medierne, og der er nogen, der har sladret om et eller andet, og fået held til at bringe det til torvs, jamen så er der jo nogen, der har følt noget. Og så er det jo det, man ligesom hæfter sig ved. Ikke så meget, om det er sandt, eller hvad forholdene var. Og det er altså et vildt skråplan. Det er virkelig vanvittigt. Og jeg ved godt, det er totalt banalt, det jeg siger her, fordi det ved enhver jo, som lige tænker sig om. Men det er bare præmissen, at det er der ikke rigtig nogen, der tør at tale så meget om. Og som om det ikke var nok, at man kan blive anklaget og måske risikere med sit job, og svinet til og fuldstændig stigmatiseret, så er der nu lavet ligesom en overbygning på de her bagvaskelsessager, som jeg har lyst til at kalde dem i dag. Og det er netop det her med, at hvis den pågældende, det går ud over, og som står for skud, ikke indrømmer og lægger sig fladt ned, jamen så må vedkommende jo være i fornægtelse. Prøv lige at smage på det ord, fornægtelse. Har du nægtet? Altså, man nægter noget, som måske aldrig nogensinde er sket, og man aldrig har haft en mulighed for at forklare sig omkring. Så spørgsmålet er, om der ikke snart kommer en diagnose, og måske er den der allerede, det har jeg en mistanke om. Jeg gider ikke engang at undersøge det nærmere, fordi jeg synes simpelthen, det er så langt ude. Men må ikke der kommer en diagnose, eller begynder at ligesom vinde mere og mere frem. Netop denne her diagnose, fornægtelse. Fordi hvis man ikke vil indrømme det, som alle andre mener, fordi det simpelthen er blevet sladret så meget om, så hvad er man siger, en høne bliver til, eller en fjer bliver til 10 høns, jamen så er man i fornægtelse. Jeg tror faktisk, jeg har læst om en kvinde, som blev anklaget for en forbrydelse, og som også blev dømt. Og der blev der netop sagt, jamen de mente, at hun havde
en eller anden form for, jeg ved ikke om det er diagnose, men hun var i hvert fald i fornægtelse, fordi hun kunne ikke erkende, at hun havde gjort den her forbrydelse. Jamen altså, så er man jo bare fuldstændig skakmat. Og så bør alle i princippet jo gå rundt og være nervøse for, hvornår det rammer dem. Det tror jeg sådan set også folk gør. Fordi hvornår rammer det dig, at der er nogen, der føler noget omkring din person? Det er jo selvfølgelig altid lidt uinteressant, når det ikke rammer en selv. Så er det ligesom lidt længere ude i periferien, at man kan distancere sig fra det. Men den dag, det rammer en selv, så bliver det meget, meget vedkommende. Det er ikke så mærkeligt, folk får stress og dårlige nerver, og at chefer holdt op med at lede deres virksomheder, fordi de tør ikke at sige noget som helst, fordi folk er så simpelthen så sarte. Det er meget bekvemt for den anklagende part at kunne beskylde andre for hvad som helst. Og hvis man ikke lægger vægten på at forstå dem, der er anklaget, og dem, som føler sig såret, jamen så er man et dårligt menneske. Der er simpelthen ikke mulighed for, at den anklagede kan forklare sig og fortælle deres side af sagen, uden at det på forhånd er behæftet med mistænksomhed og spørgsmål som, jamen, når der nu er så mange, der føler sådan. Jeg så en udsendelse lige her i går, tror jeg det var. Og det samme spørgsmål kommer op. Der er så mange, der føler sådan her. Vil du så benægte, at der er noget om det? Og det tør folk jo ikke sige, fordi så er de jo virkelig dårlige mennesker. Så med andre ord, så er det altså nu blevet den anklagedes ansvar at skulle tage stilling til en anden persons følelser, og åbenbart også tage ansvar for dem. Få tør sige rent ud, nej, der er faktisk ikke noget om det, selvom de mener det. For i denne her nye, som jeg vil kalde nærmest en religion, som følelse er blevet, der er det jo nærmest helligbrødet at sige noget om dem, der anklager. Altså man kan ikke sige, at de lyver, eller de overdriver, eller de har dårlige motiver. Det må man ikke. Det er bare forbudt i den der religion. Men at beskylde den anklagede for alt muligt, det må man gerne i denne her bevægelse, som jeg nærmest vil kalde en ny religiøs bevægelse. Følelsesreligionen. Kan vi ikke snart slippe for alle de historier om den ene og den anden anklagede for det ene og det andet? Og så kommer de her historier ofte frem flere år efter, og man spørger ikke dem, som står i nærheden af de her mennesker. Det var netop en, der sagde i går, jamen, hvorfor spørger I ikke de medarbejdere, som jeg har nu? Men så skal man finde nogen frem fra flere år tilbage, som så har haft det dårligt. Det lugter bare langt væk. Altså. Og det begynder virkelig at blive rimelig trivielt og virkelig pinligt at være vidne til den her offergørelse, der finder sted. Jeg vil lade være med at tænke på, hvis børn i en skolegård skulle reagere på samme måde. De ville blive kaldt sladderhanke, og gårdvagten ville hurtigt sende dem videre med den overbevisning, at der sker jo nok lidt af hvert i en skolegård, og man kan jo ligesom ikke stå med hver enkelt barn, som føler, jamen den der, han kastede en bold i hovedet på mig, og jamen, hvad gjorde du så selv? Jamen han sagde noget grimt til mig, og jamen, hvad sagde du så selv? Altså man kan nok aldrig komme tilbage til timen, hvis man ligesom skal udrede det her helt vildt. Måske skulle man prøve at være knap så nærtagende. Fordi de her børn, de vil ikke få lov til at leve sig selv så meget ud, som voksne mennesker gør i dag. Nu skal vi jo ikke glemme, at vi har domstole til at afgøre forbrydelser. Og nogle gange er det som om, at forbrydelser, det er nærmest, nu vil jeg sige sådan, hvis der sker sådan en forbrydelse, vil jeg sige lidt med i citationstegn, selvom det er grimt, mobning i skolegården, det går jeg ikke ind for, så synes jeg ikke, der skal være. Men det er jo dog trods alt lærernes og forældrenes ansvar at opdage det. Og det står forældrene frit for at finde en anden skole. Altså det er jo ikke noget, man går til medierne med, at mit barn har fået en, der talte grimt til dem, og der er 2, der har rottet sig sammen imod ham, og de vil ikke være venner med ham og sådan noget, ikke? Så sker der ligesom den slags forbrydelser i gåseøjne, eller nogen taler grimt til en på en arbejdsplads, så står det der en frit for at forlade den arbejdsplads og aldrig se den pågældende person igen.
må ikke vi saver den gren over, vi selv sidder på, ved at blive ved med at opretholde og den her offerkultur, blive mere og mere sarte og krænket. Til sidst kan vi jo ingenting tåle. Altså, jeg tænker bare sådan, jamen tag dog ansvar og løb skrigende bort fra dem, du ikke bryder dig om, og som du ikke synes opfører sig ordentligt og tilfredsstillende over for dig, og lad andre overtage. Altså, der er jo andre, der kan overtage det arbejde, altså, som du ikke vil have, fordi du ikke bryder dig om at være på den arbejdsplads. Det er jo fair nok, så må du også selv tage ansvaret for, at du har mistet dit arbejde, og måske også dit ægteskab, hvis du ikke gider være der, eller dine venner. Jamen altså, hvis folk de er ledet over for mig, så er der ikke nogen, jeg gider at være sammen med. Men jeg kunne da ikke drømme om at gå ud i medierne, eller gå og ringe til nogle andre mennesker og fortælle, hvad de har gjort ved mig. Sådan, det synes jeg bare ikke er anstændigt at gøre. Og så virker det jo som om, det er helt gratis at svine andre til efterhånden. Det er nærmest blevet ophøjet til en æresplads og føle sig krænket. Det er vel ikke meningen med ytringsfriheden, at man skal sladre om alt og alle og iscenesætte direkte bagvaskelse af andre mennesker, fordi man selv har nogle følelser. Det er ikke nødvendigt at sladre og udbasunere sin egen følelse. Den vil altid være subjektiv, og man kan aldrig diskutere i virkeligheden eller bedømme udefra, hvilken følelse andre mennesker har. En følelse er en følelse. Så er det sådan set det. En følelse skal føles, men den skal ikke styre andre, eller nødvendigvis have ret. Ens egen følelse kan aldrig skabe krav til andre mennesker. Ens egen følelse, den må man selv tage ansvar for. Det var lidt for mig i dag om fornægtelse. Tak fordi du lyttede med.